Når Gud har forvandlet dig, når du bliver forvandlet fra en puppe til en sommerfugl, når du bliver til noget helt andet, dit sind er blevet fornyet, som jeg læste i Romerbrevet, og når det er sket, så kan du skønne, du kan teste ud, hvad det er Guds vilje. Og Guds vilje var, som vi læste, det gode, det som behager ham, og det vi skal kigge på i dag, det sidste, der står i Romerne 12:2, er det fuldkomne. Guds vilje er det fuldkomne. Og så tænker man, kan det lade sig gøre? For os mennesker. Jesus siger i Matthæus, det 5. kapitel, og vers 48, så siger han, så vær der fuldkomne, som jeres himmelske fader er fuldkommen. What? Skal vi være ligesom vores far i himlen? Det kan jeg ikke lade sig gøre. Men Jesus han fortæller til en ung mand, der kommer til ham, som kommer, den rige unge mand kaldes han for. Han kommer i Matthæus, den 19. kapitel, vers 16, og så siger han, og se, der kom han hen til Jesus og spurgte, Mester, hvad godt skal jeg gøre for at få evigt liv? Så han havde en oprigtig interesse, sandsynligvis for at kunne få evigt liv. Og så siger Jesus til ham, hvorfor spørger du mig om det gode? En er den gode, men vil du gå ind til livet, så hold budene. Og så spurgte han, hvilke? Og Jesus svarer, du må ikke begå drab, du må ikke bryde et ægteskab, du må ikke stjæle, du må ikke vidne falsk af din far og din mor, og du skal elske din næste som dig selv. Og den unge mand sagde, og det er ret interessant, det har jeg holdt alt sammen. Hvad mangler jeg så? Så han havde udadtil holdt alle budene, mente han selv. Men Jesus han sætter finger på én ting, og det er det han siger i vers 21. Jesus sagde til ham, vil du være fuldkommen, så gå hen og sælg, hvad du ejer, og giv det til de fattige. Så vil du have en skat i himlen. Så Jesus han siger, hvis du vil være fuldkommen, det er én ting, der mangler for at være fuldkommen. Og det er noget, der holder dig væk fra Gud. Det er al den her rigdom, som du har. Gå hen og sælg det, så er du fuldkommen. Og desværre, så står der, da den unge mand hørte det, svar gik han bedrøvet bort, for han var meget velhavende. Det at være fuldkommen, det er, at jeg overgiver mig 100% til Jesus. Hvis der er noget, som holder mig væk fra at bruge tid med Jesus, så giv det væk. Det er ikke dermed sagt, at vi ikke skal have rigdom, men hvis rigdommen holder os væk fra Gud, som vi har læst her i Romerbrevet, det 12. kapitel, så vil Gud sørge for at forvandle vores måde at tænke på. Det er bare din vilje, der handler om. Ønsker du at opgive det, som holder dig væk fra Jesus? Det, som du har hellere lyst til at gøre, end at bruge tid med ham og læse hans ord hver dag? Hvis du tillader, at han gør det, så vil han forvandle dig. Han vil give dig en ny måde at tænke på. Og så vil du kunne skønne, hvad der er det gode, det som behager ham, og det fuldkomne. Det fuldkomne vil han kunne give dig. Hvis du giver ham lov til det, så vil Gud begynde en vandring sammen med dig. Et nyt liv. Et nyt liv, som ikke er som det gamle, som du leder for. Du vil kunne tænke på en helt ny måde. Ønsker du at opleve det, så bed Gud i dag om at hjælpe til at blive fuldkommen.